De sidste 30 år er der kun skabt to virksomheder i Danmark, som har fået over 1000 medarbejdere. Alle de andre virksomheder, der er blevet skabt i Danmark, er enten ikke vokset store, eller er flyttet ud af Danmark, før de blev store. Og det er et problem. Det er også et problem, der skyldes den politik, vi fører i Danmark. Vi behandler ikke virksomhederne godt nok i Danmark. Det er for hårdt at være virksomhed i Danmark. Og derfor ser vi desværre, at de store virksomheder, de bliver stiftet i udlandet, eller hvis de bliver stiftet i Danmark, så flytter de ud af landet. Og det bliver vi alle sammen fattigere af. Vi skal have et bedre erhvervsklima i Danmark, så store virksomheder også kan være i Danmark.